Martin Larsens første træningskamp i år. Hvad er det, du ser frem til, både til den første træningskamp her, den her sæson, der kommer? Jamen altså, nu, som du siger, det er første træningskamp, og det er noget, man har set frem til hele pausen her om sommeren, når der ikke er så meget is, og det er primært i vækrummet og ude på løbebanerne, vi er i gang. Samtidig med det, så har vi jo, skal vi sige, næsten et splinter nyt hold, nye træner, og vi har nogle klarhedsspillere, der skal ud og vise sig. Kampen i dag, det går man selvfølgelig efter at vinde, men der er en masse nye ting, der skal implementeres ind på holdet. Vi har nye træner, ny filosofi. Der er nogle drenge, der får måske lidt mere spil til i dag, fordi de skal vise, at de er værdige nok til at få en kontrakt her i klubben. Så jeg tror, vi er mange, der ser frem til i hvert fald at komme i gang her. Den hårde træning ude på isen er slut, som sagt, og du siger selv en ny træner. Er det en helt anden udtryk, det kommer til at se i år i forhold til sidste år? Det håber vi da. Os, der var med sidste år, at vi får en anden slags hold. Det gik jo lige fremragende i slutningen af sæsonen. Og vi håber med Pelle, at vi kan få nogle nye tiltag på hold, der gør, at vi kan ligesom slå til, når det er vigtigt. Vi forudser også, hvis vi fortsætter det gode arbejde, vi har lagt på dagen her, både i sommer og opstarten her, at vi kan få et flot grundspil. Det er selvfølgelig tidligt at sige, men jeg tror ikke, at vi nok skal få en flot sæson, hvis vi fortsætter vores gode. Og den nye træner, spillestilen i forhold til, at det er meget anderledes end det, vi havde sidste år, som allerede, det er godt lidt tidligt på sæsonen, ja. Men allerede nu, er noget, du kan mærke anderledes? Det er svært at sige, som sagt, fordi det er første kamp, vi skal ind til nu, og vi skal træne, eller vi skal øve de små ting, som vi har lavet på træningerne, ikke? Spillestilen, han er jo svensk, og vi havde også en svensk træner sidste år, GAT, så det er jo det er lidt det samme, men de har jo altid nogle forskellige ting, de bringer til et hold, ikke? De er anderledes på mange punkter. Og det får vi jo først nok at se, når vi kommer rigtig i gang i sæsonen. Det er jo første kamp, hvor vi har en 6-7 stykker, vi skal overstå, før vi rigtig begynder med sæsonen. Igen, det er stadig meget tidligt. Dine forventninger til sæsonen, og også med hensyn til sygesekretæret, det er måske også tidligt. Men hvad er dine forhåbninger om, hvor I sådan kommer til at få befindninger? Jamen, nu har vi jo rent ind i en økonomisk krise her i slutningen af sidste sæson. Det betyder så også bare, at vi ikke får så mange imports. Og det er jo også mærkbart, at det er mange unge spillere og folk, der har været i periferien til at få et gennembrud her i ligaen, der ligesom skal steppe op i den sæson. Og os, der har været med et par år, skal også tage større ansvar. Også selvom vi havde det sidste år, så bliver vi nødt til at tage noget mere ansvar nu. Men jeg forventer da, at vi får en fremragende sæson. Jeg er da helt sikker på, at der er mange af de unge på holdet, der nok udvikler sig til at blive etableret hockeyspillere i den danske isliga i den sæson her også. Så jeg kunne ikke se, hvorfor vi ikke skulle i hvert fald minimum gå i playoff. Jamen, tusind tak, og vi hører tilbage til den videre sæson. Tak skal du have.